Det var egentlig ikke planen, at det skulle begynde at regne, men en gang imellem så er meteorologerne og vejrguderne ikke til at regne med, og resultatet er i hvert fald, at det småregner i øjeblikket. Jeg ville jo gerne have præsenteret den her bil i tørvejr, men det gør nu ikke så forfærdeligt meget, fordi bilen den er jo altså en Audi e-tron. Det er ovenikøbet den udgave, der hedder 55, det vil sige, det med det store batteri, det med den store motor, og så har den altså også luftaffjedring, og det betyder, at den fuldstændig tilpasser kørslen, vejgrebet osv. til det forhold, til de forhold, jeg nu kører under, og i det her tilfælde, så bliver der altså en halvfugtig vejbane derude. Jeg har faktisk ikke engang rigtig for alvor kørt. Jeg har faktisk ikke engang for alvor været derude og køre på den der fugtige vejbane, men det kommer vi jo til så at opleve om et øjeblik. Systemet er slået til, og det kan man jo altså tillade sig i en elektrobil, fordi i en elektrisk bil, der forurener man ligesom ikke, når man bare holder stille. Det gør man jo altså i en konventionel bil med en forbrændingsmotor. Hvis den står og kører, jamen så forbrænder man jo altså noget benzin, man slipper nogle forurenende stoffer ud i naturen, og det er jo ikke særlig smart. En af fordelene ved sådan en her er jo altså, at den er nul forurenende, i hvert fald når man kører i den. Og den nye e-tron med et stort batteri i, der taler vi altså om et batteri på 95 kWh. Det er temmelig stort. Det giver en rækkevidde officielt på omkring 400 km i henhold til WLTP. Sådan lidt afhængig af fælgemontering og sådan noget. Den her, den har 20 tommer alufælge på. Men i øvrigt ikke sådan nogle alufælge med et ekstremt lavprofil. Der er faktisk udmærket affjedring i dæksiderne. Det sætter jeg pris på. Det er også mit ønske om. Måske ikke altid at køre alt for sportsligt. Og så kan man jo altså i øvrigt dirigere den ved hjælp af forskellige køremodes. Vi har en indstillingsknap hernede. I kan se Drive Select. Der kan man så vælge Efficiency, eller man kan vælge Comfort eller Auto. Læg mærke til, at jeg trykker faktisk på knappen. Man kan også vælge en dynamisk indstilling. Men jeg vælger Auto-indstillingen, så kan den ligesom selv finde ud af, hvad den gerne vil give mig. Og i øjeblikket har jeg en rækkevidde på omkring 300 km, og det er ikke helt fyldt, det her batteri her. Men det har meget at gøre med kørestilen, og jeg tror, kørestilen der er ikke kun influeret af min måde at køre på, men måske også dem, der har kørt den inden. Sådan en Audi e-tron, den har ude fortil en elmotor, og den har ude bag til en elmotor. Den ude fortil, den er lidt kraftigere, eller lidt sværere, undskyld, den yder 170 hestekræfter. Det er så i øvrigt ikke svagt, men det er dog 170 hestekræfter, og nede bag til, der er der omkring 190 hestekræfter, og det giver en systemeffekt på 360 hestekræfter, som, hvis jeg sådan trykker den over i den der sportsindstilling, vi havde fat i før, hvor det er der, man kunne trykke den over i den, så kan jeg sådan momentant i hvert fald få 400 hestekræfter ud af det. Og det betyder, at jeg kan køre fra 0 til 100 km i timen på 5,7 sekunder. Og det holder nok også på en våd vej, fordi på en våd vej og med firehjulstræk, så står man altså rigtig godt fast. Men ellers så i normal indstilling, kan man sige, 360 hestekræfter rækker vel også 0 til 100 km i timen på, jeg tror det er 6,6 sekunder, og øger den topfart på 200 km i timen. Men sådan en Audi e-tron, det er jo altså en tung bil. Det er alle elbiler, der har de store batterier. De er rigtig tunge. Den her vejer 2,6 tons. Og det mærker man altså, når man er ude at køre. Men det er også en stor bil. Det er en bil, der måler 4,90 cm i længden. Og den er en ægte SUV. Både i kraft af, at den har det der firehjulstræk, men også i kraft af, at den har en frihøjde på over 17 cm. Og det gør altså, at man kan køre nogle steder, som man ellers ikke kan komme frem. I øvrigt må jeg køre med en anhænger på 1800 kilo. Det er også ret imponerende. Det er usædvanligt i hvert fald for en elbil, at man må det. Nu har jeg jo sat systemet i gang. Jeg vidste, om den er parat til at køre, også når jeg sætter den i, nu sætter den i S-auto, nu sætter den i Drive-auto, og så burde jeg jo altså kunne køre. Og lige her er der sådan lidt pletvis fugtigt. En fordel med det stykke vej her er, at her har jeg 80 km fartbegrænsning, og der er ingen vejbump. Og det giver mig altså mulighed for at give jer en fornemmelse af, hvordan kører den her bil. Til trods for, at den har den store vægt, i øjeblikket er den yderst komfortabel. Den står jo altså også i autoindstillingen, så den har komfortable køreindstillinger. En komfortabel affjedringsindstilling også. Og hvis jeg sætter den over i sportsindstillingen, bliver den naturligt nok lidt mere spændstig. Og det er der måske nogen, der kan lide. Jeg vil ikke i hvert fald anbefale en sportsindstilling under sådan nogle kørselsforhold her, hvor der er vådt derude på vejen. Når der er vådt på vejen, så skal man have forholdsvis tilgivende affjedring. Og det er altså det, der giver det optimale vejgreb. Og så er det klart, at firehjulstrækket hjælper jo altså også til en optimal kørsel. Det der med vejgrebet, der skal man altså også som fører lige føle sig en anelse frem, fordi i øjeblikket er vejen våd. Men den er ikke kun våd, den er også lidt støvet. Og det er jo fordi, at det er på nuværende tidspunkt, det er faktisk en vandflaske, der ligger og roterer rundt her, den må hellere flytte sådan. På nuværende tidspunkt har det været
tørt i meget lang tid. Og det vil sige, at støvet er ikke skyllet af vejen. Og når vi har en vej, der er fugtig og der er støv på, så er vejgrebet altså ikke særlig godt. Men jeg håber, at I alligevel har fået en fornemmelse af, hvordan denne her Audi e-tron kører igennem kurvene. Den er jo altså optimal til at køre med ved varierede kørselsforhold, hvor den altså også genlader. Man kan faktisk genlade den ved hjælp af paler her bag rattet. Der kan jeg aktivere, hvor meget den genoplader eller rekuperer. Det kommer sådan lidt an på, hvilket sprog man gerne vil bruge i den forbindelse. Men det handler om, det er altså at omdanne decelerationsenergien til ny energi, som bliver lavet på batteriet. Det kan jeg gøre ved hjælp af palerne her bag rettet. Det er altså ikke et gearskifte. Den har altså kun et fremadgående gear, et bagudgående gear, sådan en bil her. Og der kan man altså regenerere energi ved at maksimalt ved at klikke det derhen, det har jeg gjort her, det står fremt meget tydeligt hernede på skærmen, at jeg regenererer energi så meget som man nu kan. Og så er det altså lige før jeg kan køre bilen uden at bruge bremsen overhovedet. Men det der for mig er det væsentlige, det er at konstatere, at selvom man har en bil, der vejer 2,6 tons, så er den meget harmonisk. En meget harmonisk køreoplevelse, selvfølgelig også en meget stilfærdig køreoplevelse i kraft af, at den kører med den elektriske drivline. Og ja, så fik vi altså ikke mere af det stykke vej, og så meget regn var der altså heller ikke. Men egentlig en for mig også spændende oplevelse, at opleve den her bil i regnvejr. Det er ikke så tit, at man har mulighed for at opleve biler i regnvejr. Og nu kan jeg se, nu er der nogen, der spørger vejen foran mig, så må jeg hellere slutte den her video.